If you are what you say you are, a superstar, then have no fear, the camera's here, and the microphone. I har valgt at lave et samarbejde med FC København som venskabsklub. Hvorfor er det, I har det nede i Karlslunde? Jamen det har vi, fordi vi synes, at FC København har rigtig sportsligt, rigtig godt set op med School of Excellence. Og vi rent kommercielt kan se, at vi kan få et udbytte af det nede i Karlslund. Og selvfølgelig styrke at være med til at få endnu flere tilskuere til FC København. FC København har lavet det her samarbejde med en lang række venskabsklubber. Hvorfor? Talentudvikling. Vi har stort ønske om at kunne samarbejde med klubberne rundt omkring i vores nærområde i forhold til udviklingscentrene på et tidligt stadie, sådan så at vi kan få gang med det. Vi har også interesse i at give noget tilbage til alle dem, der gerne vil også noget, så vi kan bidrage med forretningsudvikling, vi kan bidrage med kommerciel forretning osv. Så det er et samarbejde, der går begge veje. Hvad betyder det for jeres medlemmer, håber du, at I har lavet det her samarbejde? En masse omtale af FC København, og selvfølgelig en masse events, omtale. Vi kan lave nogle aktiviteter som i dag og sådan noget, og det er jo guld værd for et sammenhold og en klub, at kunne lave de ting. And you better wear your shades. The spotlights here can burn holes through the stage, down through the basement, past the Indian graves where the dinosaurs laid, and out through China, nearly misses airliners, magnified times five. That's what's pointed at the rhyme, ricochets off the moon and sets the forest ablaze. Now that's important to say, 'cause even with all that, most of us don't want it to fade. Duh. We want it to break. Hvad håber du, det bliver for en dag her i parken for dig? En god dag og hyggelig. Hvad håber du, det, at du kommer til at opleve herinde i dag? At jeg kommer til at se kampene, og jeg får det sjovt. Hvordan er det for jer at komme ind og se en kamp herinde? Jeg synes, det er rigtig stort. Chauffeur, come and take me away, 'cause I've been standing in this line for like five whole days. Me and security ain't getting along, and when I got to the front, they told me all of the tickets were gone. So just take me home where the mood is mellow, and the roses are thrown, M&M's are yellow, and the light bulbs around my mirror don't flicker. Everybody gets a nice autograph picture, one for you and one for your sister, who had to work tonight but is an avid listener. Every song's a favorite song. Hvordan håber du så det her, i starten på det her vil udvikle sig? Jamen, jeg håber på, at vi sammen med de venstreklubber, vi har nu, og der er en hel del af slagsen efterhånden, at vi kan få løftet nogle talenter op fra lokalområderne og ind i FC København, sådan så vi i fremtiden vil se endnu flere unge mennesker på FC Københavns første hold, som er udviklet af vores venstreklubber og FC København selv. Så det her er bare starten? Det håber jeg meget på, ja. For jeres drenge, som er herinde i dag, og piger og så videre, alle dem, vi har herinde i dag, hvad håber I, de får for en dag herinde? Super hyggelig dag og super glad dag, og det vil sige, at den er startet godt. Vi har masser af glade drenge allerede nu, som har glædet sig hele dagen, og også allerede nu er i fuld vil gøre herinde. Så det jeg håber, vi får en rigtig hyggelig dag. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.